bullseye. Hej så folkens, og velkommen til. I dag skal vi have en sådan spætte vlog, hvor jeg har fortalt lidt om kanalen, og i dag, jeg ved ikke om I kan genkende området. Hvis der er noget, I kan genkende, så må jeg gerne skrive en kommentar. Men lige nu, der befinder jeg mig på Vestaltanvej, tror jeg det var, er det ikke det? Jo, Vestaltanvej eller i Vestaltanparken, eller anlægget, vi skal kalde det. Og den sidste video, eller den sidste konkurrence, vi havde kun her, den mislykkede lidt. Men ved du hvad, jeg har simpelthen overtalt mig selv, selvom vi ikke har nået de 1000 visninger, eller selvom vi ikke har nået 1.000 abonnenter, så har jeg lige selv vist med den ting, som nok mange har gået og ventet på. Og ja, jeg skal sige det sådan, jeg bor her i skønne Randers. Og ja, så det er den lille kæft larme. Jeg fatter ikke, hvorfor de køber traktor her. Se, man kan se det. De kører med en stor gyldertank op af Vestaltanvej. En traktor, der larmer. Men så sidste konkurrence, den mislykkede lidt, så jeg skyder en giveaway i gang, hvor hvis du har din egen YouTube-kanal, har du en mulighed for at få, mulighed for at få enten en intro, en baggrund eller et avatar-billede. Og ja, så håber vi, at den giveaway, den får lidt mere succes. Altså, hør traktor her. Hvad er det for noget? Men som sagt, den giveaway, den skydes i gang. Hvad er det i dag? Det er mandag klokken 11 eller sådan noget. Jeg har fået tilfri i dag, så. Men den giveaway, den skyder jeg simpelthen i gang fra nu af. Nu når du ser videoen, så er giveawayen i gang. Og hvad skal vi sige, det er, hvad har vi i dag, det kan jeg faktisk ikke engang huske. Men jeg tror vi siger til omkring den 20. marts måske, med mindre der er i hvert fald over til 15 stykker, der har deltaget inden da. Så det kan godt være, at jeg trækker løjet lidt før. Men i hvert fald en intro. Nå, det fik jeg lige sagt lidt før. Enten en intro, en YouTube baggrund eller en YouTube avatar kan du vinde i den her giveaway. Det er op til dig selv. Du kan vælge kun en af tingene. Fordi en intro, den vil tage lang tid. Måske og baggrunden af avatar tager måske ikke så lang tid igen. Men alligevel. Så men det er skønt at være Randers. Og det er sgu også men jeg ved ikke om Stupid Ågaard, som skulle bo her i Randers. Jeg vil se en video, han har lavet sammen med Pjavn, hvor jeg får her i Randers. Så jeg ved ikke om det er ham eller Pjavn, der bor i Randers. Så, men ellers så vil jeg måske ende til at jeg kan slet ikke. Den er simpelthen så skønt en udsigt. Jeg skal simpelthen bare prøve at komme her, hvis jeg har mulighed for det. Jeg kan jo ikke sige, at I skal komme, hvis I bor nede i Tyskland. Så kan jeg bare sige, at I skal lige komme til Randers og nyde den her udsigt lige i 5 minutter. Eller hvis I bor i Norge, England, eller hvor I nu bor. Eller hvis I nu bare bor et andet sted i landet, så har I ikke mulighed for måske sådan lidt at komme. Men i hvert fald, der vil måske komme et par gutter med i den næste BDV-log. Måske filmer vi herfra den skønne anlæg her igen næste gang. Og måske kommer Victor Sej, hvis I kender hans kanal. Eller så til alle dem jeg nævnte, dem er der link til nede i beskrivelsen, som måske kommer med. Nede i beskrivelsen. Kig ned i beskrivelsen. Det er altid en god idé. Kig ned i beskrivelsen. Kan I se filmen? Nede i beskrivelsen. Sådan der. Men i hvert fald Victor Sej, altså S-E-I-E, hvis jeg ikke kunne forkert. Eller så er der måske Gamersoki eller Habib Asai, måske Pjavn, hvis det er ham der bor her. Hvis jeg kan få kontakt til ham. Det var faktisk sjovt, hvis jeg kunne det. Så ja. Men husk, en giveaway skulle i gang fra i dag.
Hvis du ikke kan huske, hvad der er på spil, så spol lidt tilbage i videoen og se den en gang til, hvis du er i tvivl. Og den måde du deltager på, det er at du skriver nede i kommentarerne, nedenunder beskrivelsen af kommentarfeltet, hvis du er i tvivl. Der kommenterer du bare, hvor du eller skriver en kommentar. Jeg deltager gerne, eller jeg deltager, eller et eller andet. Altså ikke bare sådan random. Jeg deltager, og ja. Men i hvert fald måske prøve at få en grundelse med, hvorfor du måske gerne vil have en intro, eller en baggrund, eller en YouTube-avatar. Det vil jeg i hvert fald. Så det er lidt nemmere at sige, ham der, han har egentlig et godt argument til, hvorfor han gerne vil have en intro. Hvorfor han gerne vil have en YouTube-baggrund. Hvorfor han gerne vil have en YouTube-avatar. Og så måske, der er mere end en, der får. Men i hvert fald, jeg tror, hvad skal vi sige, der er i hvert fald 3, der får muligheden. 3, der kan vinde den her sådan giveaway, der kan få både intro og så er der en, der kan vinde, skal vi sige, en deluxe pack, hvor der simpelthen er et kæmpe YouTube starter kit, intro og avatar og baggrunden til. Så men det bliver sgu spændende at se, om der er nogen, der har lyst. Så men i hvert fald, ja, men jeg måske finder med nogle andre i hvert fald. Jeg ved godt, at gentager mig lidt en gang imellem, men jeg ved bare ikke, hvad jeg skal sige. Men i hvert fald også til, ja, hvad skal jeg sige, jeg ved ikke helt. Jeg tror, der er et eller andet, der for min telefon, der siger, at vi har 24 subscribers, og min computer siger, at vi har 25. Og jeg tror nok mest, det er på 24, vi har. Fordi når jeg kigger på YouTube og går ind og ser, at den har abonneret, så er den 5. Jeg kan kun tælle til 24 alligevel derinde. Så eller jeg ved ikke, om det er en fejl i YouTube eller et eller andet. Men i hvert fald til alle jer, der subscriber, jeg vil i hvert fald herfra sige mange tak, fordi synes godt om kanalen, og abonnerer, og subscriber, og liker, og deler med vennerne, hvis I nu det gør. Så jeg kan simpelthen ikke undvære den her udsigt. Den er simpelthen så god. Det kunne være, at vi skulle tage ned til fjorden. Ja, lad os da tage ned til Torbroen dernede, hvis I kender den. Så Torbroen, der ligger dernede et eller andet sted dernede. Men lad os da se. Lad os prøve at køre derned, og så kommer vi så bare lige om lidt.